Hej alle sammen, og ja, velkommen til en dansk serie af Minecraft. Vi spiller her det, der hedder Feed the Beast, fodrer bæstet, uendeligt i Warcraft. Ja, jeg har tænkt mig at starte den her nye serie på dansk, fordi at jeg har fået en del nye danske fans så, og subscribers her på YouTube. Så ja, velkommen til en ny serie. Så ja, lad os starte ud med at danne en ny verden her. Ja, den fortæller, at der er en bare... ja, det er helt okay. Godt. Den kalder vi... verdens navn. Vi kalder det for... Det er en... Danmark. Vi kalder den for Danmark. Ja, hvorfor ikke? Verdens... Okay, og så skriver vi... GMTS... 120 i Helsingør. Default super flat large biomes amplified der biomes plenty, ja. Bonus test tager vi og sætter på. Allow cheats den off, ja. Godt. Og lad os kreere verden her. Så det kommer nok til at tage lidt tid der, at danne alle de forskellige blocks og sådan noget der. Så skål i god kaffe. Tryk på E for at åbne din... bags. Okay. Og nu siger den, at den svarer ikke. Øv. Ja, men lad os lige vente 2 sekunder. Sådan der. Lad os lige få lov til at lige load op her. Okay, så trykker vi på E. Bingo! Okay. Åh, du godeste. Server info. Okay. Guides. Mhm. Og det er sådan, jeg ser ud. Online. Joined. A go. Minutes played. Lol. Outside. Okay. Hvad har vi her? Oh. World domination with open blocks. Materials and you. Volume 1. Det er så nogle af de der mods der. Så har man bare fået et par æbler. Open blocks. Bare så I ved det. Alt står på engelsk. Men jeg skal nok prøve at forklare jer, hvad de forskellige ting er. Men for jer, der har spillet Minecraft før og... spillede det med det her Feed the Beast her, så burde I vide nogenlunde, hvad det er. Malingmixer er der her, og så er der gangstier. Skyblokke og en svamp. tank. Sprinklersystem. Ja. Okay, materials and you er her. Achievement gigt, tænker. Okay, det var lidt underligt, at lyden lige pludselig bare stoppede. Nå. Au. Spawn area. Hvad skete der nu?
Okay, vi her. Vildnis. Nej, der er en gris hernede, åbenbart. Nej, der er en kylling. Okay, hvad foregår der lige her? Det burde ikke være meningen, at den skal hakke på sin måde hver eneste gang. Her har vi fundet nogle brombær, raspberries, nej, det er himbær. Ja, det er himbær, det her. En himbærbusk. Jeg kan se noget fastland derovre. Åh, du godeste. Lyden er måske lige lovlig høj, synes jeg. Vi sætter den ned til 70% her. Nå, det er en ko med en hat på. Jeg synes stadig, den er lige lovlig høj. Den er godt. Og der er der. Vi har da lidt mad til at starte med i hvert fald. Okay, seriøst, jeg ved ikke helt, hvad fanden der foregår, hvorfor den hakker på den måde. Måske skal jeg have fundet ud af, hvor ellers jeg kan. Er du sindssygt, mand, hvor den hakker. Masser af de blomster derfra. Botanik af. Okay. Flyvende ø deroppe. Der er lidt mos her. Løv. Løvnedfald, altså blade. Jeg startede heroppe, gjorde jeg? Jo, jeg startede her. Jeg skulle meget gerne være i en kiste et eller andet sted. Der er den. Træ og et par gummistøvler og et æble og sådan lidt. Takker for det. Og jeg vil gerne lige have dig med. Takker. Okay, lad os gå derover og se, hvad der er derover. Okay, hvad har vi her? En blæksprutte derovre har også en hat på. Grineren. Okay, det her må jeg se at få lavet om til næste gang. Fordi at jeg synes, det er noget virkeligt rod, at den skal lave de der hak. Vi svømme kan, hvor ingen svømme vil. Nå. Det var faktisk det var en af mine i de nye job, jeg har fået. Jeg er buschauffør, eller ikke buschauffør, jo, mini buschauffør kan man godt kalde det. For et selskab, der kører med børn til skole, til og fra skolerne. Hvad fanden, det er sgu da ikke fastland, det her, det er da bare en anden ø. Jeg havde lige håbet, at det var fastland, men det er det ikke, det er bare en anden ø.
Nu håber der er noget fastland derovre. Men er du... Der er zombier hernede under. Øj, du godeste. Der er masser af de der flotte blomster der. Øj, hvad har vi her? Okay. Det ser ud som om, der er en grotte her. Det her er der også. Ja, ja, ja. Nej, men nej, ja. Der går jeg ikke ned ind lige nu. Jeg skal først lige have noget udstyr til, at hun går derned. Ah, der er det der. Ja, det er, hvad der sker. Det er, hvad der sker her i Minecraft. Der kan vandet være nogle gange lidt underligt. Er det bare øer alt sammen, det her? Det håber jeg da ikke. Okay, hvad skal jeg... den har en... Det er på grund af, det er jul. Vi er i december måned, så den der ene blæksprutte der, den er en julegave i stedet for. Hvad er den der? Nej, den er forsvandt. Nå. Okay, lad os se, hvad har vi her. Og derovre, der har vi koraller, som I kan se lige derovre. Der er koraller nede under vandet. For søren der. Hvorfor har jeg ikke taget skoene på? Sådan tager jeg sko på. Ja, man kan bare ikke se dem. Neon. Der er olie. Se, der er sådan en stor oliehaløjse. Ah, for søren der også. Vildnis. Ja. Ah, hvor cool. Ah, så kan man claim blocks, du vil altså sige. Der, der. Det der, det er mit. Og der er ikke nogen, der kan få lov til at lave noget på det. Okay, det er meget sejt. Hvad har vi her? Der har vi noget stenværk. Noget specielt sten. Det er... det begynder at blive mørkt. Ved du hvad? Jeg har en idé. Hvis den lige gider at tænke sig om her. Yay, jeg har fået tre. Sådan der. Vi tager sgu lige og fælder lidt træ her. Så laver vi en båd. Gør vi? Vi laver sgu en båd. Lad mig lige se, vi skal lige have noget af det rigtige træ. Okay. Jamen fint da. Det her gummitræ, det her. Nej, det gider vi ikke. Gider ikke have noget med gummitræ at gøre. Så fik jeg et stykke gummi alligevel. Wow, det gik hurtigt. Okay, så på normale træer og birketræer som det her, hvis du fælder alt sammen, så der ikke er en eneste, se, så fælder den bladene rimelig hurtigt. Ej, det var egentlig taget genialt. Det var faktisk egentlig taget fedt. Nej, du. Dumme edderkop. Au, dumme edderkop. Skyld med dig. Sådan der, det var godt. Gider ikke at se på dig. Du er en dum edderkop, er du. Du godeste. Nej. Jeg hader de små sataner. Ja, jeg fik en hat ud af det.
Okay, lad mig lige se her. Der er en vulkan over. Der er en vulkan over. Der må vi lige hellere gå og kigge på. Men først så skal vi lige have lavet dem her. Alle sammen om til planker. Så tager vi lige og laver en arbejdsbord først. Går vi lige ind i den, og så tager vi og laver en båd. Sådan der. Den der med os. Hey, prøv at se korallerne, hvordan de lyser op nede under vandet. Var det der, jeg kom fra? Nej, det er det ikke. Det kan jeg se op på minimappen deroppe. Minikortet deroppe, at det er ikke der, jeg kom fra, fordi at der er ikke noget den vej. Så skal vi ud og sejle, du. En stor vulkan, det der, hvor lad os gå og se på den. Nej, det er sgu ikke en vulkan. Jeg tror sgu, det er fastlandet. Jo, det er en vulkan. Eller hvad? Er det en vulkan? Åh, du godeste! Det er bjergarealer, mand. Hvad sker der derovre? Først ligner det en vulkan, men det er bjerge. Det er kæmpe, kæmpe store bjerge. Åh, du godeste! Hvad var det? Ah, det var en en magisk lille... Au, hvad nu? Hvad? Jeg var hvad? Hvor skød den mig fra? Ah, det var da noget juks. Hvor skød den mig fra? ...429 meter er der til der, hvor jeg døde. Ah, det var da noget juks. nej. Okay, ved du hvad? Ja. Jeg er lige nødt til at gøre noget her. Jeg er lige nødt til at finde ud af, hvorfor fanden den gør det der. Okay, lige sådan her. Og så går vi... Ja, den er lige stoppet. Jeg vil lige starte den op her igen. Ja. Sådan der. Sådan. Det jeg gjorde, det var, at jeg gik ud i systemet og sagde til den, at den skal have lov til at bruge mere RAM, end det den gjorde. Den brugte kun 2 GB RAM, og jeg har mere end rigeligt, så den kan bare få lov til at bruge alt det, den kan overhovedet trække. Så den kan åbenbart kun trække 11,5 GB RAM. Så nu burde den køre noget bedre. Og hvis der er nogen af jer, der har nogle spørgsmål eller noget til det her, og vil gerne sidde og spille det samme, som jeg sidder og spiller, så skal I bare skrive det i commentsene nede under videoen på YouTube her. Så skal jeg nok svare jer og prøve at hjælpe jer så meget, som jeg overhovedet kan. Og jeg har tænkt mig, at hver tiende episode, altså episode 10, episode 20, altså hver tiende episode, der laver jeg en noget, der kaldes en world download. Det vil altså sige, I kan downloade min verden, som jeg laver nu her. Det her, som jeg er i gang med at lave nu her, det kan I downloade.
og så spille på det, som jeg har lavet, eller følge med i med, sammen med, hvad jeg laver, hvis I har lyst til det. Åh, ja. Nå, men vi ses, når vi kommer ind. Sådan, så er vi tilbage igen. Og som I kan se, nu er der intet hak overhovedet. Den låter bare op. Sådan skal det være. På den måde kan det få Minecraft til at køre uden nogen problemer. Men det kræver jo selvfølgelig også, at man har mange RAM. Ja. Soulfreer, okay. Det er på grund af noget, ja. Okay, lad mig lige se her. Kan vi... lad mig lige prøve at se her. Video settings... smooth lighting, maximum, ja selvfølgelig. Wow. Okay, small, normal, large, auto, okay. Large der. Er noget bedre. Og her kan man se alle de forskellige ting, man kan lave. Men der er 110 sider af ting, jeg kan lave. Så det er pænt mange ting. Og vi kommer nok ikke til at lave alle sammen. Men vi kommer til at lave en del. Fordi at der er... Wow. Ah, hjælp! Okay, hvor langt er vi fra? Vi er stadig 200, wow, 200 eller andet meter fra vores sted, hvor vi døde. Jeg kan se, der er en af de der magiske auranoder igen. Det kommer vi også til at lege med, det er helt sikkert. Jeg elsker den der magi-ting, der også er i her. Det, der hedder Thormcraft. Okay. Det ser meget flot ud, ikke? Med korallerne, der lyser dernede. Men lige så snart du går under vandet, så bliver det lidt utydeligt. Ah, ikke så utydeligt igen. Men jeg er ikke sikker på, om vi kan finde vores ting, men det kunne da være sjovt. Se om båden stadig er herude, eller om den er... den er sejlet bort, fordi at... så vidt jeg ved, at hvis man hopper ud af båden, og det gør man, når man dør, så fortsætter båden bare. Og se, der er en til de der små, magiske auranoder der. Ja. Der er åbenbart en helvedes masse... der er der en til. Nå, hvor er den båd så henne? Men alle ens ting falder ned lige hvor du døde, så vi skal lige herned og håbe på, at... er der nogle af mine ting hernede? Eller er de bare alle sammen væk? Det ser ud som om, de alle tingene er væk. Kan jeg nå at komme op? Kan jeg nå komme op? Det kommer til at blive... Au! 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 Nu er jeg lige at komme op og få trækket vejret. hvordan? Det må jeg lige se her. Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er for en knap, jeg skal trykke på. Jeg skal bare lige over og kunne stå på noget land. Men for søren, der er nogle bjerge, mand. Jeg tror, det her det er fastlandet. Jeg tror, det her det er fastlandet. Det er ikke en ø, det her.
Her det er fastlandet. De træer der, kender jeg. Det er fra det der magiske Thorncraft der. Og måske er der, hvis der er spindelvæv på, så er der også chance for, at der er en kiste med nogle gode ting i nedenunder. Men hvis der er spindelvæv på, så er der også et sted, hvor der kommer sådan nogle små irriterende edderkopper. Og edderkopper kan vi ikke lide, især ikke dem. Se dem i båd! Et godt stykke fra, hvor jeg blev skudt af et skelet, og jeg ved ikke, hvordan jeg blev skudt af et skelet der. Jeg tror, det var fordi, at den ikke kunne lide det. Okay, den siger, jeg er død derovre, men prøv at se her. Hvor sejt. Okay. Det her, det er en gravsten. Det er en gravsten. Og når man dør her, så laver den sådan en gravsten, og den har alle dine ting i sig, så det eneste, du kan gøre, det er bare... Se, bum, så fik vi alle vores ting tilbage. Og så kan jeg gøre sådan her, klik. Og så kan jeg så sejle videre. Jeg skal lige passe på her. Ja, hvis du sejler ind i ting og sager, så går båden desværre i stykker. Ej, hvor var vi heldige. Vi fik alle vores ting tilbage, og mad fik vi tilbage også. Namme, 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 namme. ja, jeg er en skør skid. Okay, bjerge, ja, kan jeg rigtig godt lide. Lad os se her. Eller, jeg måske tage lidt for hurtigt om det her, det var fastlandet. Lad os håbe på, det er altså den der vej over bag ved bjergene. Det kan ikke være en stor ø kun med bjerge her. Okay, der er i hvert fald et eller andet med det bjerg her. Violets, det er violetter. Eller, ja, navnet Violet er violet. Men jeg kan ikke lige huske, hvad fanden det her blomsten hedder. Okay. Et eller andet mega stort bjerg, det her. Og der er et eller andet deroppe. Hey, tulipaner! Du godeste! Det er ikke et bjerg, det er et krater. Det er en meteorsten, den der. Det er en stor meteorsten. Den er simpelthen bare gennem bjerget og det hele. Det er et kæmpe stort krater. Du godeste. Ja, Skystone. Rumsten. Eller jeg kan kalde det for rumsten. Det er himmelsten. Himmelsten, ja. Himmelsten kan vi godt kalde det for. Du gud, den er bare kottet igennem bjerget sådan der. Bang, ned. Og bare skåret stykke af bjerget væk, mand. Okay, vi har masser af sand der, og der er noget den vej over også. Okay. Ja. Det var den her, jeg mente. Det var her, ugen startede. Ja. Så kan vi gå op her. Det, der hedder Waypoint, så kan vi sige Death. Nej, det vil vi ikke se på mere. Sådan. Sådan fjernet. Så kan vi ikke se den derude mere. Det er, hvis du trykker på J. Hvis du trykker på J på dit tastatur. Godt. Ja. Og der har vi sandsten lige der. Og lad os gå ud og svømme en tur igen. Way! Okay. Der er olie der. Lad os se, hvad der er herovre. Lad os håbe. Kartoffelfrø.
Nice! Okay, hvad er det for noget? Det er... det er en ny mod. Eller en ny... Der hedder... Hvad? Agilicraft. Nice! Og det her, det er så fastlandet. Ja, det er fastlandet. Der er et hus derovre. Der er et hus derovre. Lad os gå og kigge på det. Det her ser fedt ud. Lad os gå og kigge på det hus derovre. Måske er der en heks, der bor derinde. Og hvis der er, så tager vi sgu og... Vi tager sgu og dræber hende. Ja. Så overtager vi huset. Vi tager huset fra hende. Så kan vi bruge det som vores... Vores liste. Ja, hold din kæft, din dumme ko. Lad os se, er der nogen hekse herinde? Det var ikke den vej, vi kom ind. Der er ikke nogen dør der. Hvor søren er døren henne? Ah, den er her. Heksen er væk. Nej, hvor godt. Så kan vi lægge alle de her ting ind her. De her to ting bruger vi herude. Sådan der, så tager vi der. Hvor godt. Så tager vi sgu og fjerner bordet, fjerner lige bænkene her. Sådan der, så tager vi og sætter de her to op. Tager laver en stor kiste, arbejdsbord der. Og så tager vi sgu og sætter bordet og bænkene op her igen. Sådan der, og der, og der. Værsgo. Så har vi et bord, vi kan sidde ved. Ja, og mine videoer her, de plejer altid at være 30-35 minutter lange, så vi er desværre nået til vores punkt, hvor jeg må sige tusind tak for, at I gad at kigge med. Og hvis I synes, at det her det var sjovt, så er der en lille tommelfinger op under videoen her, I kan klikke på. Og hvis I gerne vil se mere fra mig af, og mere af den her serie, så klik på subscribe-button dernede, eller klik på mit fjes. Klik på mit tykke fjes her. Der kommer der sådan en firkant. Klik på det, så subscriber I til min kanal her, og så kan I se, når at jeg uploader en ny video. Og den her serie, jeg laver den en video om dagen. Indtil videre. Så ja. Tusind tak alle sammen for at gad kigge med. Og som jeg siger på engelsk, catch on the flip side. Men på dansk, vi ses på den anden side.